Vi skal møde et hold, vi meget sjældent spiller imod, så vi har været nødt til at hente lidt ekspertviden udefra. Og det bliver nok med en AGF-hat på til at starte med. Jøden, hvad er det for et hold, vi skal møde i aften? Jamen, det er altid med AGF-hatten på, også når vi slutter. Det hold, I skal møde i aften, det er en, jamen, det er en lille fjordby, som der ligger nord for Aarhus. Den uvorne lillebror, Randers var fed i gamle dage, fordi de havde et bryggeri. Men det er lukket, så nu har de bare en fodboldklub, som jeg ikke bryder mig om, som I ikke bryder jer om. Og du ved, de beskidte drenge fra Randers, ikke? Det er sgu nogle skiderikker. I skal passe på, altså... Den her plan her, den bliver helt balleret, fordi at de er jo vant til at spille på sådan en bløjemark. Det her, det bliver ikke hadets kamp, det kommer til at blive hånens kamp. Jeg glæder mig så meget til at se jer slå de regerende mestre ud fra pokalen. Altså, jeg var ude og se jer slå midtjyderne ud, og det var fandme en ren fornøjelse. Det bliver endnu bedre i dag, fordi midtjyderne... Altså, hvordan kan man have noget mod en forretning? Men det her, Randers, de kalder sig trods alt en fodboldklub, og nu kommer de til at slå en fodboldklub ud, det bliver dejligt. Altså, Superliga-dreverne, jeg kan lide det der. Da I slog Lyngby ud, dejligt nok. Når I slår Randers ud, det bliver fucking perfekt det her. Det bliver næsten lige så stort som Brøndby. Det bliver lige så stort som da I slog Brøndby ud. Jeg har sgu noget kærlighed til fremad. Når I dræber dem, som vi ikke kan lide, så gør I det sgu lettere for os. Så lige nu, der er vi sammen i den her båd. Det synes jeg er rigtig stærkt at høre. Det er et godt udgangspunkt. Noget helt andet er også, at vi har genåbning af en fantastisk bar i aften, så vi kan også byde på gin tonic. Hvor meget betyder det for dig? Det her, altså, du ved, som jyde, et knaldgodt tilbud, det er sat med noget, som der appellerer til mig. Og jeg vil sige, når jeg har solgt den her tur, jeg har haft gutterne med ud og se den her fodboldkamp rigtig mange gange, altså ikke den mod Randers, men ud og se at spille mod, om det er mod Køge, eller om det er mod Jammeren, den taler vi ikke om den kamp, men I ved, så siger jeg altid folk, der er 6 gin tonic for 175 kroner. Altså det svarer jo til, det er jo billigere at købe en billet til Sundby Idrætspark, og så gå ned og købe 6 gin tonic, end det er at gå ind på et tilfældigt værtshus, på nær lige Englands hus, der er det altid billigt ned, men at gå ind på et tilfældigt værtshus og købe 6 gin tonic, det her, det er jo et knaldgodt tilbud, der virkelig, virkelig vil noget. Altså, jeg siger bare, 350 kroner, så er det fandme næsten ligegyldigt, hvad resultatet det bliver. Du kommer sejlende ud fra stadion, og det er fra Idrætsparken, og det er satme et godt tilbud. Så den har jeg tænkt mig at benytte mig af et par gange. I har solgt fadøl her under corona, hvor jeg har været inde mange gange, og jeg vil sige, 6 fadøl, det er jo rimelig godt for 175. Og så fordi I jo alligevel er gode værter, vennerne fra Randers, de kan jo faktisk få 6 mokai for 175. Det er også et okay tilbud for Randers folkene, men spyt lige dem for mig. Og så gutterne, hey, der er drinks, der er 6 gin tonic for 175. Det er jo Churchill-værdigt, det der. Og som det aller sidste her, hvad skal vi appellere til, og lad os både tage frem med fansene, men måske også barosianer med, som også gerne ser Randers beslået i aften? Jamen altså, jeg tænker, at på den her måde, så skal vi ligesom køre bro-stilen, ikke? Fordi at jeg er jo GF-fan af hjertet, men min kone, hun er jo fremad Amager-fan. Og I ved jo selv, happy wife, happy life. Så vi skal sgu appellere til, at hvis nu I smækker de regerende pokalmestre ud af den her, så synes jeg, der skal være en god fredsstemning mellem AGF, som der jo vinder over frem i morgen. Og så tænker jeg, så kan vi jo ligesom holde den gode tone helt indtil vi mødes i pokalen. Generelt har jeg sådan, at så længe at fremad Amager, de ikke rykker op i Superligaen, eller så længe AGF, de ikke rykker... Jeg kan ikke engang sige det der højt, vel? Så længe vi spiller hver vores liga, så må der være noget unity der. Altså, vi har alle sammen hørt Rockers by Choice, da vi var små, og det gør vi stadigvæk.